Vi løb den vej. Satan, så knækte den. 3-4 stykker. Tæsk, skulle det have. Jeg er gammel og træt. De er ikke gammel, herr Jensen. De trænger måske bare til luftforandring. Åh, Gud. Åh, Gud. Så er der altså nu. Ja, jeg er klar. Ja. Jamen, jeg må også videre. Det var skide interessant. Det er jo fantastisk, hvad sådan en kan bruge. Du skal lige se mig med 5 meter i udløbet. Ja, det er en anden dag måske. Du. Hej, vi ses. Hej. Sen fyr. Ja.